Må jeg lige se dig, fru Krab? Sommerferiens første rigtige dag. I går gik vi jo på sommerferien, og i dag skal vi i Cirkus Marum og se forestillingen med gode venner. Vi er der tidligt oppe. Hele stod op for 10 minutter siden, så spiser hun mad. Og jeg skal med lille gå, og hun har lige fået tøj på og det hele. Og så henter vores gode venner os, og så kører vi simpelthen i Cirkus Marum, hvor vi jo nærmest skal bo hele dagen. Vi skal se forestillingen kl. 11, og pladsen åbner kl. 9. Og så er det bare ren hygge derinde. Jeg kan mærke, at vi har været med os. Vi har taget motormillebrillerne med, vifter, sådan nogle keychains, lanyards, jeg ved ikke, hvad det hedder, nogle nøglesnore. Og så siger vi så meget, at vi har alt med. Nej, Kuks. Kuks, hun kan ikke gå. Vi bliver hentet om 7 minutter. Vi har travlt. Men jeg glæder mig helt vildt meget. Vi var jo så heldige, det har jeg ikke fortalt, at for en uge siden, for i fredag, fik vi lov til at se forestillingen som en vendeprøve, det vil sige første gang artisterne skulle opføre det for publikum, så vi hele, og jeg har faktisk set årets forestilling, men det var uden alle de fede effekter, og der er sikkert også nogle små ting, der er blevet redigeret i, men jeg ved, at det er en god forestilling, så jeg glæder mig helt vildt meget til at tage med. Jeg kan selvfølgelig ikke filme derindefra, men jeg kan godt filme fra pladsen, og jeg kan godt filme, at vi har det sjovt, så det kommer vi til at gøre. Så kom lige med i Cirkus Marum 2023. Yeah, oh, oh, mamma mia. Zoe? Woohoo! Må jeg lige se den nye t-shirt, Hailey? Og må jeg se t-shirten? Den er godt nok fin. Må jeg lige se dig, fru Krab? Woohoo! Giver du lige en dans, Bamse? Ja, vi bliver også. Kan du give en dans? Er vi taget på skattejagt? Hvad skal vi finde? En ballon. Og hvad mere? Og et toilet. Det mangler vi at finde. Og må vi hellere lige kigge? Kan du se? Nej, jeg ved ikke, om det er den. Det kan godt være, det der. Jeg ved det jo ikke. Nu går vi igennem vandet. Vi går lige forbi her. Har du fundet? Et toilet! Så. Armene op og ryst jeres hage. Hop tre gange. 1, 2, 3. Og sæt jer ned. I ro og mag. Først den ene vej, og så den anden. Så er det op at stå. Og dans for fan. Jeg elsker at synge. Jeg elsker at synge. Må ikke, vi skal tage det en gang til. Vi elsker at synge. Og nu tager vi den jo lige en gang til, så må ikke også I alle sammen lige skal synge med, eller rettere sagt alle dem her på pladsen skal synge med. Så er I klar? Fordi nu tager vi først den ene vej, og så den anden. Så er det op at stå. Og dans for fan. Så skal I kravle igennem tunnelen. Kan du komme igennem? Ellers så går... Vi er meget kræsne, står der. Vi er Nellens takvinge. Kom, den er vi. Kom så, sommerfuld lav. Nu er du blevet til en puppe. Og nu kommer den anden også. Yeah! Hej nu!
Man kan ikke se noget. Bunker. Oj. Hvad må det kan være? Hvis I kan komme af. Hayley? Hvad laver du? Sorry, pas på. Tak fordi I så med på, vi var i Cirkus Summarum. Vi havde den skønneste dag. Giv os lige en ordentlig summarum. Fantastisk like fra sidste år. Og så abonner os lige på kanalen. Og ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.